For et par år siden blev du spurgt, om du ville være med i de sociale medier. Nu er det ikke længere et spørgsmål om du vil eller ej, men i hvor høj grad du vil være med. I begyndelsen er der en del arbejde forbundet med at bare få styr på dine egne etablerede, nyligt oprettede sociale mediekanaler. Men så er der alle de forer og blogs og de forskellige brugere af internettet fra hele verden, som taler om dine produkter og serviceydelser i et netværk, som aldrig sover. De anbefaler og fraråder produkter og serviceydelser, deler følelser og meninger og påvirker i den grad dit marked. Det ville være dejligt at have lidt kontrol over alt det, synes du ikke? Med Solid Social får du det hele i et værktøj, så kan du sende til alle de sociale mediekanaler. Samtidig kan du overvåge og analysere oplysninger fra disse kanaler. Og det fine ved det er, at det klares med det samme værktøj. Du kan se på hvilke kanaler man udveksler meninger, hvornår og hvem der taler, deres køn, alder, sprog og hvor de er. Du kan få et overblik over negative, positive kommentarer, samtidig med at du kan klassificere disse kommentarer til dit forbrugermarked. Du kan også sammenligne forskellige søgeresultater, så du kan se anmeldelser forbundet med din branche. Du kan sammenligne med konkurrenterne inden for en bestemt periode, lige nu, under eller efter en kampagne. Så for at gøre det enkelt. Solid Social, et produkt fra Solid Publication. Sociale medier gjort enkelt.